Simon. Den der billet i sommerkagen, skal man printe ud og have med, eller bare? Ja, helst. Og det vil jeg gerne have, fordi det er ikke alle, jeg kender navnene på den. Okay. Skidt! Du var tæt på, hva'? Jeg er bare fandme tæt på. Kom lige forbi mit knæ, der. Go! Jeg ser det godt, den arm, der er bygget. Ja, det er sprækket ud.